Hej alle sammen og rigtig mange gange velkommen tilbage til min kanal. I dag der skal jeg filme en hvad jeg fik i fødselsdagsgave 2019. Det er sådan en fødselsdagshaul, hvor jeg bare vil sådan vise hvilke gaver jeg fik, fordi at det er blevet ekstremt efterspurgt eftersom at jeg lige har fødselsdag. Jeg tænker også, det er måske en lidt oplagt mulighed, fordi der jo snart er konfirmation. Så det kan være, at nogle af de ting, jeg fik i gave, kan I ønske jer, hvis I er sådan lidt på bar bund med, hvad man skal ønske sig. Jeg fyldte 17 år her den 5. marts. Og mine forældre er skilt, så jeg havde en fødselsdag hos min far. Så havde jeg min rigtige fødselsdag, og så havde jeg min fødselsdag hos min mor. Og så holdt jeg fødselsdag for sådan nogle af mine rigtig gode veninder. Jeg vloggede på selve min fødselsdag, og så vloggede jeg også, da jeg skulle ud og holde fødselsdag med mine veninder. Vi spiste brunch. Jeg er i hvert fald virkelig glad for mine gaver, og ja, jeg synes egentlig bare, at vi skal komme i gang. Hvis vi starter med, hvad jeg fik af min far, så fik jeg den her B&O-højtaler, som man kan sådan have med i tasken. Og det er den, der hedder P2. Jeg ved også, der findes nogle andre modeller, men jeg var inde og kigge, og så synes jeg helt klart, det var den her, der sådan... Jeg ved ikke, den var bare sådan simpel og flot og sådan. Den er vildt god i hvert fald. Maja, hun har den i sådan en rosa farve. Og den kan bare spille vildt højt, og hvis nu... Jeg tænker mere sådan til sommer, hvis man skal på Bryggen og sådan noget der, så kan man lige have den med og spille noget musik og sådan noget der. Så den er jeg mega glad for, jeg ved, at jeg kommer til at bruge den sindssygt meget. Også af min far, der fik jeg det her grå sengetøj. Fordi jeg havde ønsket mig sådan noget gråt, sådan lækkert sengetøj. For det er jo ikke rigtig noget, man gider at bruge penge på selv. Og det er fra Bay Nord. Jeg fik at vide af min far og hans kæreste, at det var virkelig svært at få fat på. At Bay Nord var faktisk gået nedenom mig hjem. Så de var virkelig heldige at overhovedet finde noget. Så jeg ved ikke, om det kan findes. Men ja, der fik jeg så til 2 hovedpuder. Og 2 dyner, fordi det er sådan det, jeg har. Så ja, det er jeg sindssygt glad for, og det skal jeg faktisk... Jeg har ventet med at tage det på, fordi jeg skulle lige filme den her video. Så ja, jeg skal bare vaske det og have det på med det samme, føler jeg. Af min ene farbror og, ja, og hans sådan, familie og mine kusiner og fætter, der fik jeg det her vildt lækre sådan badehåndklæde. Jeg ved ikke, jeg tror, det hedder et eller andet specielt. Men det er sådan en lidt lyseblå farve. Jeg tror, det er sådan et, man kan have med, sådan, når man skal på stranden og sådan noget om sommeren. Så det er jeg i hvert fald virkelig glad for. Af min anden farbror og hans familie, mine kusiner og fætter og min tante og sådan noget, der fik jeg den her bog. Og de har sådan en ting med, at de altid giver mig en bog. Og så, ja, jeg vidste godt, det var en bog. Men det er, der står 101 kunstnere, 10 års jubilæum. Og det er egentlig bare en bog, hvor der er 101 kunstnere. Og så kan man egentlig bare læse om en masse kunstnere og sådan der, se deres værker. Og jeg synes, den er virkelig nice, den her. Jeg har faktisk allerede kigget en del i den. Fordi jeg som sagt elsker kunst, og jeg laver maler også selv nogle gange. Af min farmor og farfar, der fik jeg en Chanel læbepomade. Og den er bare mega ekstra. Sådan der, hvis folk er sådan, og har den lidt på. Ja, det har jeg. Den er vildt lækker, og den er bare sådan en lille beholder her. Så den er jeg sindssygt glad for. Jeg ønsker mig faktisk også en til jul, som jeg også fik, da det var juleaften. Men den gik i stykker, fordi jeg tabte den, så jeg ønskede mig en ny. Fra min fars kærestes familie, der fik jeg en lipgloss fra Tromborg i sådan en farve Red Berry. Men jeg tror, jeg bytter den til en anden farve, fordi jeg sådan, ja, det klæder mig bare slet ikke med sådan nogle lidt røde læber. Det klæder mig slet ikke. Så jeg tror, jeg gerne bytter den til en farve, der sådan klæder mig lidt bedre. Men det kunne de jo ikke vide så. Okay, så hvis vi kommer til sådan min mors side af familien. Der af min mor fik jeg et par sko, som jeg synes er vildt fede. Jeg elsker de her slags Puma-sko. Det er de sko, der hedder Puma Suede. Tror jeg, man udtaler det. Jeg har haft dem før i sådan 2016, hvor jeg havde dem i den normale model, som er sådan sort. Men hun fandt sådan nogle beige, og hvis I kender mig, så er min yndlingsfarve beige, og jeg elsker ting i beige. Så dem er jeg vildt glad for, de er lige mig, de her. Og dem går jeg helt sådan med. Og udover det, så fik jeg 2.000 kroner, som jeg kan have brug til at spare op til en ny MacBook. Fordi at den MacBook, jeg har nu, den har haft i så mange år, den er bare virkelig begyndt at blive gammel. Og der står sådan, at batteriet skal udskiftes nu. Så i stedet for sådan at betale for et helt nyt batteri, hvilket jeg tænker er pisse dyrt, så vil jeg hellere investere i en helt ny en. Jeg har dog også haft den i rigtig mange år, så det er jeg i gang med at spare op til nu. Af min mormor, der fik jeg den her Mads Nørgaard kappe skuldertaske, som er den her, den er rimelig kendt med det orange indeni. Og det er bare sådan en rigtig festivals taske. Der kan være sindssygt meget i, og der er mega mange rum. Det er sådan, at jeg faktisk har købt en Roskilde billet. Jeg ved ikke, om jeg kommer med, fordi ja. Men jeg har i hvert fald købt den, og jeg ser frem til, at
nogle gode dage. Jeg tror ikke, jeg kommer til at være der alle dage, men nu har jeg i hvert fald købt billetten, så ellers kan jeg sælge den. I hvert fald så glæder jeg mig til at få brugt den her. Det er sådan en rigtig sommertaske. Lige forestille mig sådan med sådan nogle, du ved, sneakers, sommernederdel, bare lige en sweater, fordi det er lidt køligt, og så den her crossover, og sådan, ej, jeg glæder mig så meget. Så min moster, min onkel og min kusine og fætter, der fik jeg sådan en kimono fra Moss Copenhagen, og jeg tror, at jeg bytter den til en anden farve, fordi at jeg er sådan lidt mere til de lyse farver, og den her, den er meget mørk, men jeg elsker kimonoer og sådan der. Jeg synes virkelig, det er fedt og sådan at style med nogle bukser under. Men det er i hvert fald bare sådan en helt normal kimono. Så er min mors kærestes forældre, der fik jeg 500 kroner, som jeg også kan bruge på en ny MacBook. Så det er også bare mega glad for. Okay, så hvis vi går videre til, hvad jeg fik af mine veninder, så fik jeg af mine to rigtig gode veninder, Aya og Sara, som jeg kender fra folkeskolen af, en Chanel primer, fordi at det havde ønsket mig. Jeg har haft den her før, men jeg har brugt den op, så det er bare vildt dejligt at få den ny. Det er den her primer, og den er bare pissegod, fordi den gør sådan din hud sådan helt flot og sådan bare klar til at få lagt makeup. Og så synes jeg bare, at ens makeup ligger mega godt, når man har den her på. Ja, den er jo ret lille, så jeg bruger den op ret hurtigt. Af mine to andre rigtig gode veninder, Emma og Laura, der fik jeg den her ring. De var gået sammen sådan om en gave til mig, så de måske kunne købe lidt dyrere ting. Så de har købt den her sølvring til mig, fordi jeg går altid med sølvring og altid med guld ellers overalt. Men det er i hvert fald den her lille sølvring, som er sådan en fjer, der klipper sig rundt om ens finger. Så ja, den er jeg sindssygt glad for, at den går også rigtig meget med. Jeg tager den faktisk lige på nu, fordi jeg går faktisk med den. Jeg skulle bare lige filme den her video. Af min søde grandkusine Rebecca, så jeg er OG-seer, I kan godt huske hende, at vi lavede videoer fucking meget sammen en gang og sådan noget der. Der fik jeg et vildt flot armbånd fra Månesten. Det er sådan et guldarmbånd, som hun også selv har. Så det synes jeg bare var mega sødt, hun havde købt til mig. Det går jeg også med, jeg skulle bare lige filme den her video. Men det har jeg egentlig bare på den her hånd. Af Maja, som rigtig mange af jer nok kender, så fik jeg en kuvert. Og det første jeg så, da jeg åbnede den, var to billeder, som hun har taget. Maja, hun kan rigtig godt lide at tage billeder, og hun går på sådan en fotograflinje. Så det første billede, hun har taget her, det er med nogle venner, vi har, hvor jeg så er hernede. Og et andet billede, hun har taget her. Og da jeg så gik længere ned i kuverten, så jeg så, at hun har købt en Casey-billet. Så vi skal ind og se Casey i Vega den 21. november. Det glæder jeg mig sindssygt meget til, og ja, jeg er sådan en type, jeg elsker Casey. Man. Når hans musik kommer på, så er det bare en fest. En sidste gave, som jeg vil vise jer, er en gave, som jeg fik af alle mine nye sådan, gymnasieveninder. Og det er Helena, Louise, Katrina, Laura, Katrine, Olivia. Det jeg fik, det var sådan et her kort, og jeg kan lige prøve at læse det op. Kære dejlige Lou, stort tillykke med de 17 år, så er der kun et år til 18. Yes! I anledning af, at vi fejrer dig i dag, har vi ærter, hyrter, har besluttet, at du skal have en lækker sommertur i en af dine yndlingsbyer, nemlig København. Vi skal nemlig fejre dig på vandet med lækker vin og spise noget lækker mad i en go-boat. Så det skal nok blive sjovt. Stort tillykke igen. Kys og kram. Olivia, Helena, Laura, Katrine, Katrina og Louise. Så vi skal simpelthen ud til sommer på sådan en båd. Sådan en go-boat. Og det glæder vi os sindssygt meget til. Jeg glæder mig i hvert fald mega meget. Og så skal vi drikke noget vin og bare hygge os. I hvert fald så var det alle mine gaver. Jeg håber, at I kunne lide den her video. Måske fik noget inspiration til, hvad I måske selv kunne ønske jer. Jeg er i hvert fald sindssygt glad for mine gaver. Jeg har haft en pissegod fødselsdag. Og holdt nogle gode fødselsdage. Hvad hedder det? Og jeg har bare holdt nogle hyggelige fødselsdage med min familie og venner. Så tak fordi I så med. Og så ses vi selvfølgelig i alle mine nye fremtidsvideoer. Hej hej!